der er måske nogle ting, vi ikke ved alt om, som jeg synes, det er vigtigt at italesætte. Uden, kan man sige, at være dogmatisk. Det forstår jeg også. Det forstår jeg udmærket. Og det ville være rart, hvis det kunne gøres, uden at det føles til det resultat, som det forudsigende. Ja. Og som handler om perception. Som handler om, at som jeg siger, i den her diskussion omkring, hvad der foregik det efter december, der er der ikke plads til den finere franske mad. Det er jo i hvert fald den erfaring, jeg gjorde ved den lejlighed. Ja. Og det er bare nødt til at sige, det valg er mest klart, fordi jeg ønsker på ingen måde at blive taget til indsigt for, at jeg betvivler, hvad der foregik som sådan. Det er alle, der ligesom er inde i politik, og har overhovedet været nærmere på politik, ved godt, hvor følsomt det er. Altså, og det er ikke bare politikere, det er også folk i almindelighed. Altså, der var folk, der simpelthen betvivlede min normative holdning til noget som helst i den her verden. Ja. Når jeg kunne på overhovedet så meget, som antydede, at der kunne stille spørgsmål til noget som helst. Ja. Så, Ja, men held og lykke med projektet. Jo tak, det er godt. Hej.